Så er der makrel her. Ja, der er makrel og en filter. Wow. Prøv lige at se nogle tykke fætter. Det er mine, det er jo dem, jeg har fanget alle de store jo. Ja. Mine, de små, de ligger nede under. Mig med en gul jakke. Ja, John har ikke taget så mange af dem. Han har stået herhen på hjørnet og taget ud. Så er der satan nede med frokost. John har taget et ulne, mand. Hold nu kæft. Super lækkert, mand. Pizza 4,6, mand. Skål, mand. Tak for i dag, mand.